klar. Dernæst er det klassens sidste rytter, start nummer 33, Camilla Linda Ernst. Forrige rytter sluttede med en fejl på hindringerne og en stilkarakter på 7,75 og ender dermed på 6,75 i tiden 75,12. Vi satser kraftigt på at få startet i NIB i 7, altså 1945. 1845, undskyld. I stedet for programsat kl. 19:15.